har været en af de mest indflydelsesrige elementer i samfundet. Det er medierne, som er virkelig gode til. Det er, hvordan de bringer nyheden frem ud i kanalen til dit bogøb. Vi kan komme ind på 2 punkter. Aktualitet. Det er vigtigt, at nyheden er sket inden for maks en uge, siger man som en tommelfingerregel. Begivenheder, som er sket for cirka en måned siden eller 2 måneder siden, er ikke interessant i forhold til serien. Dog skal det også være væsentligt. Det skal ikke være noget plat. Folketinget for eksempel, eller folkevalg, eller valgkamp, er så en af de hvad skal man sige, mest vigtige ting i samfundet, som er vigtigt at få ud gennem tv'et. Man kan sige, at medierne har været en slags hjælp til os befolkningen, men har det desværre en ulempe, og det er, hvordan de bringer nyheden ud. Yes, og så har vi jo snakker man meget om, at vi har de 4 magtcentre i Danmark, som er medierne. Vi har jo de 3 magter, som er Folketinget, som er den lovgivende magt, så har vi regeringen, som er den udøvende magt, og så har vi domstolene, som er den dømmende magt. Og så snakker man meget om, at man har den 4. magt, som er medierne. På den måde, at medierne de har meget magt over os, over hvad medierne de viser i fjernsynet. For eksempel under valgkampagnen, der havde BT de havde fået en sag, nogle nye oplysninger om Helle Thornings gamle skattesag. Og den havde de vist fået en måned eller sådan noget den stil, inden valgkampen begyndte. Men de har gemt den til lige under valgkampen, hvor de så valgte at vise den her sag, for ligesom i håb om, at de måske kunne skabe noget splid i røde blok, måske for nogle vælgere fra røde blok og blå blok. Og det viser også, hvordan de har magt til at måske gemme nogle sager og putte dem ind på et tidspunkt, hvor de virkelig måske har en effekt. Og det er derfor, man snakker om, at medierne det er den 4. magt i Danmark. Fordi de ligesom de kan have indflydelse på, hvad vi stemmer. Selvfølgelig så en sag er højst sandsynligt ikke nok til at få os at skifte mening, men de kan i det lange løb have indflydelse på, hvad vi vælger at stemme på til et folketingsvalg. Og det er medierne, som er deres en af de vigtige elementer. Det kunne så selvfølgelig være, hvordan de opstiller nyheden. For eksempel, hvis nu vi skal snakke med en fra universitetet, så tager man en professor og udplukker ham ud og bruger ham som en repræsentant for selve institutionen. Og det er det, vi kalder for konkretisering og personificering. Personificering er så den udbredte, eller hvad skal man sige, den mere store udbredte form for personificering. Det var det. Yes.